Hej, jeg hedder Jane Pilmand. Jeg har en rigtig god ven, som jeg har kendt siden 2010. Endda en rigtig, rigtig god ven. Vi snakker med hinanden om stort set, måske lige undtagen om sex og lige penge og sådan noget måske. Men ellers alt muligt andet, og især om, hvordan vi hver især bliver behandlet i det danske velfærdssamfund, og især dels i jobcentrene. I maj 2014, der magter han simpelthen ikke kampen mod jobcentret mere. Han spurgte mig derfor, om jeg ville være hans bisidder og tage med på møder på jobcentrene. Fordi han rent faktisk har hængt fast i hele i det der beskæftigelsessystem siden 1989. Jeg var selvfølgelig meget æret over, at han viste mig den tillid, og jeg sagde faktisk ja til at være hans bisidder. Og så begyndte jeg at tage med til møder på jobcentret med ham. Han har været igennem alt fra arbejdsprøvninger til løntilskudsjob i offentlig regi. Han har været ude i alle mulige underlige beskæftigelsesprojekter igennem alle de her mange år. Og det er aldrig nogensinde lykkedes noget jobcenter og hvad de hed før det, at få ham ud og kunne blive selvforsørgende på det ordinære arbejdsmarked, fordi han har ikke en fuld funktionsevne kvæg, at han har været psykisk syg det meste af hans liv, og det er veldokumenteret lægen. I denne her film vil jeg fokusere på en jobsamtale, vi havde med min vens sagsbehandler den 26. juli her i år 2016, hvor hun rent faktisk lovede at sende nogle skriftlige afgørelser i overensstemmelse med forvaltningslovens paragraf 22, 23, 24 og 25. Gentagne gange lovede hun at sende afgørelser på de mundtlige afgørelser, hun sidder og træffer sådan nogle møder. Her i december 2016 har vi ikke modtaget nogen afgørelser, selvom det blev lovet det, og vi har det jo desværre kun på lyd. Så derfor laver jeg en lydfil herefter, som en del af den her videofilm. Og min ven og mig vil kunne høre, hvad vi sagde til mødet, men sagsbehandlerens udtalelser er blevet taget ud af lydfilen og erstattet af nogle tekstplancher, fordi ellers kan det blive brugt imod os, både i min egen sag i jobcenteret og i min vens sag i jobcenteret. Det har en advokat i hvert fald for nylig fortalt mig, at det, selvom det ikke er ulovligt, selvom det ikke er strafbart at offentliggøre lydoptagelser fra et jobcenter, så kan det blive brugt imod os. Så for at ikke, at der er nogen, der skal komme efter os og sige, at vi har offentliggjort lydoptagelser, uanset om vi har analyseret dem både med stemmer og med navn, så bliver de erstattet af tekstplancher. Så kig med, det er et typisk møde med en sagsbehandler, som lover en masse, træffer afgørelser mundtligt på møder, som vi rent faktisk har krav på at få en afgørelse på, jævnfør forvaltningsloven, som jeg snakkede om før. Så lyt med og kig med, og så giv et besøg med, og ja, fortæl mig, om du synes, det er i orden. Og fortæl mig også gerne, hvor vi skal rette vores harme hen imod. Skal vi gøre det imod den enkelte sagsbehandler? Skal vi gøre det imod ledelsen i jobcentret? Skal vi gøre det i kommunalbestyrelsen? Skal vi gøre det til folketingspolitikerne? Jeg ved hverken ud eller ind, fordi vi prøver alt og har prøvet alt. Vi har prøvet Ankestyrelsen, vi har prøvet ombudsmanden, vi har prøvet borgerrådgiveren, og det er stort set umuligt at få tilvejebragt en lovlig, skriftlig afgørelse, en mundtlig afgørelse, der er blevet tvunget ned over hovedet på borgeren under en jobsamtale. Se med og giv besøg med, hvis du gerne vil det. Det vil jeg sætte stor pris på. Så jeg siger tak for nu og overlader resten af filmen til lydoptagelser og tekst nedskrivninger af, hvad sagsbehandleren sagde den 26. juli 2016 til et møde mellem hende, min ven og mig.
Altså, skal jeg have tilvænge først? Altså, hvad? Okay, trin så tilvænge. Må jeg gerne sige noget der? Ja. Vi har en verserende ansøgning på at få afklaret Johnnys arbejdsevne. Ja, det er det. Og hvad hedder det? Og den holder han fast i med henblik på flexjob. Og hvis det ikke kan blive fleksjob, så er førtidspension. Den er helt tilbage fra maj 2014. Borgerrådgiveren har været inde over, så det ved du godt, ikke? Jamen, han er ikke fuldstændig malplaceret på kontanthjælp. Han burde slet ikke være det. Han har været syg hele sit liv. Jamen nu siger jeg til dig, han skal ikke være på kontanthjælp, fordi det er det, beskæftigelsesministeren siger igen og igen. Sådan en som Johnny skal ikke være på kontanthjælp. Han har mulighed for at få afklaret sin arbejdsevne med henblik på fleksjob eller førtidspension. Så skal vi have en skriftlig afgørelse på det. Ja, det må vi. Fordi at I siger det sådan, vi kan have en skriftlig afgørelse på det, hvor man grunder det og med henvisning til, hvad for nogle retsregler der er. Ja, og med henvisning til retsregler og med klagevejledning. Nej, men altså det korte og det lange, det er, at Johnny han har ret til at få en skriftlig afgørelse på det. Du har tidligere snakket noget om, at du egentlig faktisk godt kunne tænke dig en mentor, men kunne du stadig godt det? Ja, jeg har ikke haft en mentor siden, dengang jeg var i Supervest. Nej, men det er jo ikke det, jeg spurgte om. Jo, altså hvis kunne det er du muligt, tænke dig en mentor? Ja, hvis der er muligt at komme en mentor, så ville det være fint, ja. Nej, det er godt klart. Ja, en helhedsorienteret mentor. Det var bare et spørgsmål, om du stadig var interesseret i det. Du var i hvert fald snakket om, at det kunne være rart at have en eller anden systemansat person på dig, som kunne følge din sag, så der ikke skal gå så sindssygt lang tid og så urimelig lang tid med sagsbehandling, og der ikke sker en skid. Og han hænger bare på kontanthjælp. Det var det. Det behøver du ikke, når der kommer en afgørelse på, bliver du ikke ringe til ham. Men jeg synes selvfølgelig godt gøre det, men hvis afgørelsen ligger, så kan vi jo se det i afgørelsen. Det kan man. Ja. Jamen det er rigtigt, men også en skriftlig afgørelse. Du sidder og siger her, at Johnny i forhold til kontanthjælpsloven skal i 3 ugers aktivering. Det er den, jeg siger til dig, at du siger her, at han skal, så vil vi gerne have en skriftlig afgørelse på, at han skal. Det var det, du skrev det op med henvisning til retsregler og en vejledning. Det skrev det 2 afgørelser. Afgørelse på afklaring af arbejdsevnen og afgørelse på, at du siger, at han skal i aktivering i 3 uger. Fordi det er en afgørelse, og den skal laves skriftligt, så vi har mulighed for at klage. Man bliver altså lidt klog på de her systemer, når man har været i det mange år. Jeg forstår ikke alt lovgivning, men jeg forstår fandme, at vi har ret på en afgørelse, når vi tror på beslutninger.